Nå, jeg vil gerne bevise arealfunktionen og sætning 6, som siger det her, at a mærke af x er lig med f af x. Hvilket vil sige, at a af x er altså en stamfunktion til f af x. Og så har vi arealet under en graf. Det er jo, at vi har en graf her, og et areal under den ned til x-aksen i et interval a til b. Og så vil vi gerne bevise noget, som vi har fra 60-reglen. A af x0 plus h minus a af x0 divideret med h går imod f af x0. Altså, at f af x er en differential koefficient til a, som er differential i x0-punktet. Og så kan vi vælge et vilkårligt punkt her, x0, imellem intervallet a til b. Og hertil så sætter vi en forudsætning, at vi har et h, som er positiv, fordi vi vil gerne have den på højre side for x0. Og hertil har vi jo så forskellige arealer, hvor vi så i det lille stykke her går fra a til x0, så derfor må arealet være a af x0. Og i både den lille og den grønne, så går vi jo fra a til x0 plus h, så derfor må det være a til x0 plus h som arealet. Og det samme med den grønne, så må det være den lille og den grønne minus den lille vi vil se her, som også er delta a. Ja. Og så vil vi gerne kigge lidt nærmere på den grønne figur her. Og den kan vi skrive som to firkanter. Der er både en, der er større og en, der er mindre i forhold til henholdsvis punktet x0 heroppe og punktet heroppe x0 plus h. Så vi har altså en lille firkant og en lidt, og så selve den grønne her og den større firkant. Og hertil har vi så nogle uligheder ved, at det hele tiden er enten det samme eller mindre end den, der jo er større end sig selv. Og vi har jo næsten allerede sagt med punkterne, hvad det er, det er for. Så vi har altså, vi tager højden af firkanten, som er f af x0, og det er jo, så ganger vi med bredden, som jo er h. Yes. Og det samme for den her over, så har vi jo en højde, som er f af x 0 plus h, og så ganger vi med bredden, som er h. Og selve den her, den er jo delta a. Og det vi gør nu, det er så, at vi vil dividere det med h. Og det, jeg tror, jeg skriver en fin lille ting om, ja, og skriver nedenunder, selvom det bliver en stor afstand nu. Men så dividerer vi alle de her ting med h, så vi får f af x0, og den bliver så til delta a divideret med h. Og her forsvinder det her h, så vi har f af x0 plus h. Og vi har stadigvæk de samme uligheder som før. Og det vi nu kan gøre, det er, at det vi kan gøre nu, det er, at h skal gå imod 0. Det har den allerede gjort. Hvad er det så? Når vi Og det vi kan gøre nu, det er så, at vi lader h gå imod 0. Ja. Og når vi går h imod 0 herover, så er der jo ikke nogen h, så det bliver til det samme. Når vi lader h gå imod 0 herover, kan vi sige, så er den forsvinder h'et. Så det bliver til det samme, både på den her side og den her side af uligheden. Og så har vi jo det her udtryk her, som er fanget midt imellem dem. Så det må jo dybest set være det samme. Yes. Og
så har vi jo, at det her udtryk her, det er det samme som det udtryk, vi har herovre. Og det har vi jo så fået frem til, at det går imod f af x 0, når h går imod 0. Så det vi har fundet ud af, det er jo også, at fordi vi ved jo fra tretrinsreglen, at det her det også er a mærke af x. Så vi har, at a mærke af x 0 går imod her lige med, ja. Så vi har, ja, det er jo dybest set lige med, ja. Så nu er det a mærke af x lige f af x 0. Og dermed har vi bevist sætning 6. Yeah. Ja, jeg vil gerne fortælle noget om arealet, eller jeg vil gerne bevise arealet af et bestemt integrale, som hedder a f af b minus f af a. Og her kan vi se, at vi har grafen f af x, eller funktionen f af x, og de 2 punkter a til b, som vi har et areal under, og her kan vi så tage arealet ved hjælp af arealfunktionen, som er a af x. Ved en arealfunktion, så er a til a altid 0, fordi ja, så måler vi jo kun på den her lille streg. Så når man har en arealfunktion og gerne vil have hele arealet, så vil vi egentlig gerne finde a til b. Så det er det, vi gør i det her bevis. Ja. A af x, det er jo det samme som en stamfunktion til f af x, fordi at når man differentierer a af x, så får man f af x. Så det vil sige, at hvis vi tager hvilken som helst anden stamfunktion, så vil forholdet imellem stamfunktionen, altså den vilkårlige stamfunktion, og a af x, det vil være konstant. Så det kan vi altså skrive her, at a af x minus f af x, det er altså konstant. Og specielt så gælder det så også, at a af a minus f af a, det er konstant, og a af b minus f af b er konstant. Ja. Og de her 2 sætninger, dem kan vi så sætte lige med hinanden, fordi de begge 2 er konstante. Og derved, så kan vi så få a af a minus f af a er lige med a af b minus f af b. Ja, og som jeg lige sagde før, så er a af a jo 0, så derfor så kan vi skrive f af a er lige med a af b minus f af b. Og vi vil jo gerne finde frem til a og b, som jeg også sagde lige før. Derfor så lægger vi f og b til på begge sider, og isolerer a og b, og vi får a af b i lige med f af b minus f af a. Og vi ved jo, at a og b det er jo det samme som bare a, så derfor er det dermed bevist, denne sætning. Jeg vil gerne bevise den her formel for rumfanget af et omdrejningslegeme. Et omdrejningslegeme, det får man ved, at man tager en funktion f af x og drejer den 360 grader rundt om første aksen, som er x-aksen. Ja. Og fra starten af, så vil jeg starte med at dele x-aksen, eller i det her interval a til b, op i en masse små intervaller. Så vi får intervallet. Så vi får alle de her små punkter, som hedder T1, T2, og så videre indtil Tn. Så ja. Og her kan man så sige, at bredden af de her intervaller, det er h. Så h, det vil altså sige, det vil være lige med a minus b, fordi hvis a var her, så skal vi, eller b minus a, mener jeg,
hvis a det var her, så skulle vi trække det her lille interval fra. Så b minus a over antallet af humler, som er n. Ja. Og det vil sige, at vi får en masse sådan, hvis man ser på det ikke tredimensionelt, men todimensionelt, så har vi en masse fra nogle rektangler her i forskellige størrelser. Fordi at selvfølgelig følger funktionen, fordi hvis man har midtpunktet af de her intervaller, det er altså det midtpunkt, der ligger langs funktionen. Så derfor får vi altså sådan nogle hakker ud her, så det bliver nogle lige rektangler. Ja, vi får forskellige størrelser af de her rektangler. Hvis man så tager højde for det tredimensionelle, så får vi en masse af sådan nogle her cylindere, hvor at, ja, er det højden eller bredden af dem, det er, h, som jeg også sagde lige før her, hvor radiusen af dem så er f af x. Ja. Og rumfanget for sådan en cylinder, det er altså v lige med pi gange radius i anden gange h. Så det vil sige, at hvis man tager alle de her cylinder og lægger deres rumfang sammen, så vil man jo nok komme tæt på rumfanget for den her. Så det gør vi altså. Og det vil så sige, at man siger v af n, som er det samlede rumfang, og det er så pi gange, og så radiusen, det var så f af x i n gange h, og så er det selvfølgelig x1, og det plusses så med alle de andre, så det vil sige, så plusses det med også med pi gange fx2 i anden gange h, og så videre, og så videre. Her kan man så rykke nogle ting ud for de her parenteser, fordi at de bliver alle sammen ganget med h og pi, som er det samme jo. Så altså samme i alle sammen. Så derfor kan man så skrive pi gange h gange f af x1 i anden plus og så videre. Ja. Og så er der noget med det her sumtegn, fordi det er jo summen af alle de her mange cylindere. Derfor så kan man skrive sumtegnet i stedet for. Det vil sige, at v er n, pi gange h, og så gange summen. Og her er i lige med 1, og så har vi n heroppe, og så f af x. Og her kan man også sige, at h, det er altså det samme som delta x, fordi det er forskellen i x-værdier, så derfor så skriver vi mere n end pi. Og så kan vi lige rykke lidt rundt på det, så det kommer til sidst. Så vi har i, går imod 1, n, f af x i anden gange delta x. Og det er så nu, at hvis vi så nu delta x går imod 0, hvis der ikke var de her intervaller, hvis det bare var uendelige intervaller, og det sådan bare var hele rumfanget, så er det her, vi kommer til integralregning. Og ja, så bliver det her sumtegn også til et integrale i det her, det bestemte integrale. Og så bliver delta x altså til dt, som indikerer, at det er altså delta x bliver ikke ud mod 0. Så det vil sige, v er n, og det er jo så bare generelt v, pi gange det bestemte integrale fra a til b, f af x i anden, og så dx.
Og ja, så er vi kommet frem til den her, og derfor kan vi lave en weekend.